Det er lysten, der driver værket. Enquiry-baseret undervisning i naturfag, sådan. Inden for naturfagsundervisning er det afgørende, at eleverne når frem til en dybere forståelse af emnerne, og ikke bare gengiver fakta og viden. Der er forskningsmæssigt belæg for, at såkaldt enquiry-baseret undervisning understøtter netop dette mål. Inquiry betyder at søge viden eller information ved at stille spørgsmål. Ved at anvende inquiry i naturfag udvikler eleverne gradvist viden og forståelse for omverdenen gennem egne handlinger, overvejelser og argumentationer. De lærer at bruge de samme kompetencer, som forskere gør, det vil sige, at de stiller spørgsmål, indsamler data, diskuterer, revurderer dokumentation og drager konklusioner. Vil man arbejde med inquiry-baseret undervisning, kan der være brug for at ændre på den didaktiske praksis. Vi har derfor udviklet et forløb, der trin for trin gennemgår, hvordan undervisningen rent praktisk gribes an. Forløbet kan uden problemer tilpasses undervisning på alle alderstrin og skaleres i både tidsforbrug og ambitionsniveau. Forløbet er på den ene led delt op i henholdsvis elevernes indsats og lærernes forberedelser og overvejelser. På den anden led er forløbet overordnet delt op i en opstartsfase, en arbejdsfase og en opsamlingsfase. Lad os se nærmere på de enkelte faser. I opstartsfasen er det første, der skal gøres, at vælge emne- og kompetenceområder. Det vi kalder udvælgelse af faglig fokus. Det er vigtigt at tænke hele forløbet igennem, før man starter, så man er sikker på, at der er bredde nok i emnet til at gøre alle faser interessante og udfordrende. Med det faglige fokus på plads skal læreren have afdækket elevernes forforståelse, Forudsætningen for et vellykket forløb er, at niveauet er tilpasset til elevernes eksisterende viden og færdigheder. Og endeligt skal scenen sættes. Hvilket udgangspunkt vil stimulere elevernes nysgerrighed og spørgeløst mest? Det kan være inddragelse af en ressourceperson. Man kan tage afsæt i en film, en fortælling eller en artikel. Man kan tage udgangspunkt i konkrete genstande. Man kan besøge et uformelt læringsmiljø som et museum eller et landbrug. Man kan tage udgangspunkt i et konkret eksperiment eller i en model. Så er det elevernes tur. Det gælder om at få dem til at undres og stille spørgsmål. Med andre ord, deres nysgerrighed skal vækkes. Nysgerrighed bliver den motivation, der driver eleverne gennem processen. Her er det vigtigt, at læreren faciliterer processen. På den ene side skal spørgsmålene være produktive og lukke problemfeltet op, så de kan danne grundlag for udarbejdelse af en hypotese. Omvendt skal processen ikke styres mere, end der er plads til, at eleverne kan fejle og dermed lære af deres fejl. Så er eleverne parate til at brainstorme på, hvilke hypoteser, der meningsfyldt kan opstilles. Læreren skal understrege, at de ikke skal finde det korrekte svar, men overveje forskellige sandsynlige muligheder. Derefter er det op til lærerne at udvælge materiale til undersøgelserne. Her er det nyttigt, at man under udvælgelse af faglig fokus har tænkt frem, så man ikke får problemer med at fremskaffe de relevante materialer. Og så er eleverne parate til det sidste trin i opstartsfasen. At diskutere undersøgelsesdesignet. Hvordan laver man et eksperiment, så det producerer valide, sammenhængende data? Hvordan undgår man fejlkilder, og er det overhovedet gennemførligt i praksis? så er det tid til fase 2, arbejdsfasen. Eleverne kan påbegynde deres undersøgelser og eksperimenter, og læreren skal facilitere og fokusere elevernes arbejde, så det giver brugbare resultater. Læreren skal ikke tydeligt styre processen frem mod det rigtige svar, men ved hjælp af åbne spørgsmål, lad eleverne selv arbejde sig frem til indsigter og erkendelser. Det vil sige, at resultaterne ikke nødvendigvis behøver at være rigtige men de skal kunne danne grundlag for det videre arbejde på en tilfredsstillende måde. Af samme grund skal lærerne også hjælpe eleverne med stiliseringsmateriale til datafastholdelse. Skal man kunne træffe valide konklusioner, er det vigtigt med korrekte data. Det kan være at føre logbog, bruge regneark, lave videoblog eller noget helt fjerde, afhængig af de krav, projekt og data stiller. Når undersøgelserne er afsluttet, er det tid til, at eleverne systematiserer og bearbejder de indsamlede data. Her skal læreren støtte arbejdet med at finde mønstre og sammenhænge. Igen er det vigtigt, at læreren ikke fremstår som den, der allerede har svarene, men som side om side med eleverne nysgerrigt går på opdagelse i det indsamlede materiale. Stemmer hypoteser og data ikke overens, kan man f.eks. jagte mangler eller fejlkilder hvad der kan føre til, at man må gå tilbage og revidere undersøgelsesdesignet og gentage undersøgelsen. Hermed kan arbejdsfasen afrundes, og det er tid til opsamlingsfasen. Eleverne skal fortolke de indsamlede data, og læreren skal støtte dem i udvalgelsen af de kilder, der skal bruges til fortolkning, så de undgår unødige og forstyrrende input. Og så er det tid til at drage konklusioner. Det er nu, der skal trækkes linjer tilbage til hypoteserne, så den maksimale aha-oplevelse opnås. Hvor nysgerrigheden bliver stillet, og hvor eleverne får tilfredsstillelsen ved at opnå closure. Alt det, der giver brændstoffer lyst til at gentage processen med et nyt emne. Derfor er det også nødvendigt at runde forløbet af med en formidling og perspektivering af resultaterne. Læreren hjælper med at finde formidlingsformer og definere målgruppen. At skulle fremlægge resultatet for andre tvinger eleverne til at formulere klare og forståelige resultater. Tilbage er der for læreren at vurdere læringsudbyttet. Og så er alle ellers parat til at gentage processen med et nyt emne. Nu med mere viden og indsigt i bagagen og med lysten til at øge ambitionsniveauet. Og det er netop det, inquiry-baseret undervisning handler om. Læreren skal anspore elevernes nysgerrighed, forskerglæde og engagement i undervisningen. Et engagement, der vil komme tilbage til læreren som inspiration og daglig arbejdsglæde. Så det både for lærer og elever bliver lysten, der driver værket. Krydsfelt Syd er et forskningsprojekt om inquiry-baseret undervisning, udviklet i et samarbejde mellem UC Syd, Region Syddanmark, Hansenberg og LSUL. Læs mere om Krydsfelt Syd på www syddanskuddannelsesaftale.dk